Her kommer keyboard-introen til Midt om natten. Og så skal du gå ind og filme min hånd. Helt, du skal stå her. Og her kommer mellemstykket til Midt om natten på keyboard. Og her kommer trommerytmen til Midt om natten. Her kommer bassen til Midt om natten. 1, 2, 3, 4. Og endelig, her kommer selve sangen til Midt om natten. Strisserne kom, før vi ventede dem midt om natten. Så mig og min baby, vi var på den igen midt om natten. De kylede gas gennem vinduerne. Og sluttelig ser vi en af de glade tilhørere til sangen Midt om natten.